Hvorfor jeg laver upcycling-smykker, det kom sådan lidt af sig selv, da jeg arvede en masse manchetknapper og fingerbøl, og så begyndte jeg at lave smykker til mig selv. Jamen, velkommen til mit værksted her i Dragør. Det hele startede faktisk med, at jeg lavede den her medaljon, som indeholder nogle små guldklumper, som min tipoldefar gravede op i Australien i 1853. Medaljonen, som jeg lavede til mig selv, sælger jeg nu som min signaturmedaljon, hvor I kan få puttet jeres helt egen historie ind i. Det kan være et billede, eller en mælketand, eller sten, man tager ud af nogle gamle ringe, og så bare bevarer stenene i. Og så lægger vi det bag det her lille fine krystalglas, og så har I jeres helt egen historie her. Upcycling, det er jo mange ting, men det er sådan set at tilføre ting, der ligger en mere værdi, så man får glæde af det. Den oplevelse af at bære et smykke med affektionsværdi, det vil jeg rigtig, rigtig gerne give videre. Fordi det giver dyb mening for mig, at vi bruger det, der ligger, plus det, at man får et unikt smykke. Så har jeg jo mine love letters, som er inspireret af det her bæltespænde, som sidder på de gamle trøjer herude fra Dragør. Og dem har jeg altid været fascineret af, de her fine, dinglende bogstaver. Og dem har jeg så lavet nu her i en moderne version, i 14 karat guld og i sølv med diamanter. Og de er super gode til at give et personligt islet til måske et vedhæng, du har allerede, altså en gaveidé. Medaljonen her, det er så et af mine yndlingssmykker, og nu har jeg tilsat det et love letter, så giver det lidt fra fortiden og nutiden, og så kan det også blive til et smykke, som min datter kan arve. Og så kan hun jo sætte sit eget initial ved siden af, medmindre hun bare vil minde sin mor. Det sidste element i mit koncept, så det jeg kalder precious colors, det er min fascination af farver og ædelstene, og det de gør ved en. Jeg har altid en permanent lille moodboard og oplægning her på værkstedet, som I ser herovre i kasserne, hvor jeg har de forskellige stene samlet i farvekasser. Jeg er jo designer og arbejder i modeverdenen hele mit liv, så farver har en rigtig stor indflydelse på både mit arbejde, men også for mig personligt. Det betyder rigtig meget for mig at være omgivet af specielle farver på forskellige tidspunkter. Og det med at skabe smykker i forskellige farver, som betyder noget særligt for de kunder, som også har en lidt mere spirituel tilgang til livet, giver dyb mening. Jamen, hvis man har lyst til, at jeg skal skabe et personligt smykke til dig, kan man møde mig i butikken på Sankt Annæ Plads, eller også så kan man lave en aftale med mig om at komme her på mit værksted i Dragør. Jeg vil så gerne give mine kunder den her følelse af glæde og viderebringe historien i et helt unikt smykke, som andre ikke har.